Wessa! Hvad så, container? Feeling coming, feeling coming. God aften, Jax. Hvad så, facefutte? Hygger I, chat? Hygger I? Det var egentlig ikke meningen, at jeg skulle op live, fordi jeg kan godt mærke, at jeg havde lidt hovedpine, og så har jeg også... Jeg har en eller anden grund ondt i øjet. Så jeg har sådan... Jeg ved ikke, om man kan kalde det trykken i øjet, men sådan en lille sådan ømhed-agtig. Det kan jeg lige ikke. Det sted, man skal have... Man skal være øm. Er vi varme i aften? Det er vi. Men du har lyst til FIFA. Nej, det var faktisk fordi, chat. Jeg var på Twitter, ikke op? Jeg er på Twitter. Nu skal I lige se her, chat. Det er slet ikke fordi, at jeg skal til at gøre alt muligt spændende. Nu skal I lige se her. Det var faktisk meningen, at jeg skulle være live i dag. Det var meningen, at skulle være live tidligere, men så fordi vi er ude og kigge på møbler og sådan noget, så trækker jeg lang tid ud med, at vi har fået købt spisebordstol. Så det er spids. Nu skal vi bare finde ud af, hvad for en sofa jeg skal have. Og så er vi egentlig rimelig indflot og klar i forhold til de store ting. Smukkig-pakke i FIFA. Jeg kan godt lige tage et hurtigt kig på pakken der. Du flytter sammen med Balder eller Aya? Jeg har aldrig skulle flytte sammen med Aya. Jo, Team of the Week. Og den Dembele indenform, ham kunne jeg altså godt lige bede om. Rule break. Nej, det er ikke engang Team of the Week, det der, hvad? Nå, det er Team of the Week, det der. Jeg skal da bare bede om den der i stedet for. Er de da ikke bedre end Team of the Week? Skal jeg fatte noget ordentligt? Jamen, det er det. Det er Rule Breakers eller Røvhår i Numi fra, mand. Hvad snakker du om? Mig koster 22, jeg fik det gratis. Så der var jeg styr på, kammerat. Er der kommet nye packs? Det er der vel ikke. Nej. Uha, der er kæmpe packs. Jeg kan godt lige åbne en. Men jeg skal spille Rosum dag, siger. Det er ikke FIFA i dag. Der er ikke noget packlock. Fuck det her. Nå, vent, hvad? Er det godt eller dårligt, det der? Jeg troede lige, det var pis. Det må da være fint nok. Kære Puck. Yo, Castello. Yo, han er sgu da... Han ikke... Han er da en god klat værd. Jo, Smurf. To walkouts en. Jamen, ham den anden også walkout. Hvad spiller han for? Manchester City for nyt logo. Jeg føler ikke, jeg har set det der logo for. Det må være nogle år siden i hvert fald. Ham der skal næsten bare på transfermarkedet. Skal han ikke det? Getting down, down, down. Til Nordpol med dem der. Fuck dem. Hvad så med... Det var også meget god den der. Skal vi lige tage en til? Det kan vi godt. Så også den sidste. Vi skal ind og spille Warzone, og Reva har fandme fundet for sine points. True. Yo! Er det godt, det der? Der kommer sådan en løbende spil ud igen. Det må også være godt, det der, chat. Det må også være godt, det der. Ham kan du bruge? Nå, jeg for fanden, jeg har der franskmand i målet. Yo! Jeg ved ikke, om det er godt eller lovligt, det der. Han er lidt tidsmand, ham der. Han ikke det? Men meget går for på markedet. Det er lige før, det er bare en kviksælger, det der. Hvad med ham der? Han er sgu da fuld hasard, er han, ikke? 11.000. Tæt, jeg føler også bare, at jeg har lige brugt... Jeg ved ikke, hvor mange penge på FIFA points. Og jeg føler bare, at vi brænder dem alle sammen væk nu på de der pakker. Altså, er der sådan et bestemt antal af dem, eller et eller andet? Så er det FIFA-kort, kan man spille med dem. Jeg føler, det er ikke nok spild af penge, det her. Jeg har 8 tilbage. Okay, ja, jeg har vundet 4.000 dage, må godt. Jeg håber ikke, du har brugt penge på det, det har jeg. Åh, ja. Angreb. Se, det er jo blare, det der. Det er jo blare. Er du gal en pande, mand. Det er ikke så FIFA pengene værd, hvis man ikke ser fodbold, og aldrig har spillet FIFA. Altså, jeg ser jo aldrig fodbold. Og jeg har næsten... Det er lang tid siden, jeg spillet FIFA i hvert fald. Tag pænt af min mor. Nu kommer der flammer. Nu er det England. Misklik. Han har lortepace. Tak for de 63 måneder med ind. Tak for det, bro. Jeg har slet ikke forstået noget med den der Shiba coin der. Jeg føler lidt, den er gået ud af proportioner et eller andet. Det må være godt, det der. Kom nu. Han er fra England, mens jeg siger det. Kom nu. Grealish. Det lyder som et eller andet fucking bundested i England. Motherfucker sagde Gulish. Nej, man kan bruge dem til det der SBC der. Det er rigtigt, ja. Kan du ikke hente 12 jumbo-snegle? Igen? Det er bare det, vi gør. Du fik Gulish. Chat, det er hazard, det her. Ved jeg godt det. Der er ikke nogen gode spillere fra Finland. Hvorfor fanden er det ikke, jeg får det der begynderheld der, som sådan, det er mest noobs, der sådan får fucking gode ting. Ja. Jo, baby, tak for de 40 måneder. Velkommen tilbage, man. Tusind tak for det resub. Så det må være godt, det der. Der er flammer, der er smadret på. Kom nu. Lukaku. Det ser vildt ud, det der. Lakaka. Du kan også udlægge vores tankerhedsgiver og skud respekt. Set your biscuits. What the fuck, hvad er det for navn? Jo, Eriksen! My guy, man. My guy. Hvad har du lavet, Emil? Har du hentet, er der bare hentet dækker alene? Hvordan kan man, altså, hvornår ved man, det er en walkout? Og hvorfor har ham der sølv, når han går ud, når han er 86? Men det der walkout der, det er jo bare sådan en teaser for, at det er noget godt. Det er ligesom, lidt ligesom, når man får en kniv i CS. Det kan være alt fra, at det er noget godt, til det er en rush code. Kan vi ikke godt bruge ham der?
Hentede jul på Lolland. Claus, hold da liv! Altså, jeg føler, vi har fået fucking mange Premier League-spillere. Hvilket der må være godt for et eller andet. Bjarne er gået. Vi har da fået sygt mange Premier League-spillere. Faktisk, jeg kunne godt kviksele en masse af de der spillere der, men jeg tror faktisk, det bedste er at tage dem alle sammen i klubben, fordi for først, jeg kan altid lave en hold med dem, for det andet, så kan jeg altid kviksele, hvis jeg får brug for penge senere hen. Vi skulle kun åbne en, vi ender med at åbne dem alle sammen, chat. Kæmpe azart. Belgien. Kviksele Messi. Nej, please. Åh, ja. Yo! My guy, fuck, han er hurtig! Hvad sker der, hvor han har så meget pace? Ind i klubben med my guy Mæle. Hvad liga spiller han egentlig? Mæle i Italien. Er den italienske liga noget ved? I forhold til at lave hold. Så, den sidste pakke, vi har, chat. Kom nu! Giv mig grund til at bruge min børneopsparing. Okay, det må være godt. Næh, jo. Det må være godt, chat. Hør her, der er flammer. Og han er 87, og han løber. Hvorfor er det ikke godt, det der? Jeg tror også, det lige var Lewandowski. Det var det så ikke. Fordi han er målmand. Ja, det kan jeg da godt se, men hvad har det med noget at gøre? Chat, det der, det du fik hazard. Hvad er du kæft, mand? Det er mig. Det der, det er mig i dag. Yo, chat! Kan vi få nogle Peppes op i det chat? Vi har fået hazard-spil, og vi har fået Peppe. Og vi har fået Ibrahim uden Ib. Chat, lad os lige snakke om, at ham her, han ligner en eller anden dansk klubejer. Fuck, han kunne godt ligne en, der havde et eget natklub. Sådan rigtig sådan en københavner-pikker eller et eller andet. Hvad kan du lide af genre? Er du til Dark Souls-agtige spil? Ej, ikke så meget. Conor McGregor. Har du set, at synge GTA ligge på YouTube, når det nye GTA kommer, det her remaster lidt, så ja. Så ja. Jeg har lige brugt sådan 500 kroner i FIFA points. Yikes. Jack, du skal bare vide, hvor jaloux jeg er på det. Du lever et sindssygt liv. Kæmpe respekt, mand. Jeg sidder derhjemme og lever af at spille computer. Jeg ved ikke, hvor sindssygt det er, men jeg er da meget privilegeret liv. Jeg bare kan sidde og leve af, at jeg sidder og drikke Monster, og så sidder og snakke hele dagen og sådan noget der. Det er faktisk godt for mig, chat. Jeg føler faktisk, at streaming er i gang med at ødelægge mine sociale kompetencer, ikke? Fordi jeg har faktisk ikke været uden for en dør og snakket med andre. Jo, jeg var lige ude med min kammerat forleden. Men ellers, i de seneste 2 uger, jeg har ikke været ude for en dør og snakket med andre mennesker. Udover måske, når jeg var oppe og træne og sådan noget der. Og det er sådan lidt, når jeg snakker med Aya, og når jeg snakker med mine forældre. Jeg kan ingenting sige. Jeg snakker aldrig. Og jeg tror faktisk, jeg har en teori om, at det er fordi, at jeg føler, at jeg har kun noget at snakke om, når det er foran jer. Så et eller andet sted, så tror jeg, at det er mine sociale kompetencer, de er bare ved at gå nedad. Altså, det er sådan, jeg føler virkelig, jeg er ved at være sådan en spærs og mongol til at være ude i sociale sammenhæng eller sådan noget der. Det er virkelig nedadgående. Stutter I alle også nu? Jamen, det værste er, at det var, at jeg begyndte sådan at stutter sådan lidt for sjov, fordi jeg synes, det var lidt griner, når jeg skulle se, at han gør det. Men jeg er kraftedeme begyndt at gøre det så meget, at jeg er ved at gøre det kronisk efterhånden. Så jeg sådan uden jokes, er begyndt at stutter.